IT-branchen vil gerne være lidt mere lyserød, og derfor går den nu på charme offensiv blandt teenagepiger. Der er nemlig hårdt brug for en lidt mere feminin indgang til teknologi. Teenagepigerne her er til møde i DigiGirls. Her skal de få lyst og mod på at arbejde i IT-branchen, så der bliver spillet, sunget og lyttet til kvindelige IT-forbilleder. Og lige nu arbejder jeg så som det, der på engelsk hedder så fint Windows Business Group. I dag er der kun kvinder rundt om bordet. Men der er ellers kun 25% kvinder blandt de ansatte hos for eksempel Microsoft. Og der er heller ikke meget lyserødt over de store IT-helte, som Microsofts grundlægger Bill Gates, Apple-manden Steve Jobs eller danske Janus Friis, der fandt på Skype. Altså indtil for nylig har IT-verdenen jo været sådan lukket verden, udelukkende bestående af mænd, ikke? Og så synes jeg, det er jo lige på tide at se nogle kvinder i. Så det er mig. Tænk måske, hvis kvinder er med til at udvikle nogle ting, så er det måske nogle produkter til kvinder, som kvinder er interesseret i. Det er måske lidt svært for en mand at udvikle nogle produkter til kvinder. Tror du, kvinder er lige så gode til det med IT, som mænd er? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror bare, det er sådan lidt et billede, man altid har haft, at det er mændene, der styrer det hele. Og så mange gange, at det er mændene, der har sådan startet det hele op. Toppen af den danske IT-branche er blevet lidt mere feminin. I dag er 6% af de administrerende direktører kvinder. For et år siden var det kun 4%. Men der er brug for mange flere kvinder, for pigerne i DigiGirls at vide. Jeg tror, IT-branchen faktisk har meget at vinde. Jeg tror, at den kvinders tilgang til teknologi er jo anderledes end mænds. Og man kan sige, at aftagerne af teknologi, som modtagerne, dem der bruger det, det er jo også meget kvinder. Ja, vi behøver overhovedet ikke bruge drenge til noget. Ja, og der bliver holdt DigiGirls-dage over alt i verden. Sidste gang foregik det i Dubai. I morgen sker det i Austin i USA. Og i dag, ja, der foregik det altså i Hellerup.